Hej guys, velkommen i køkken. Jeg har lyst til at vise jer, hvordan man laver sin helt egen super simple og rigtig velsmagende mandelmælk, som du kan bruge som erstatning for almindelig komælk, enten i smoothies eller oven på din havregryn om morgenen. Det er super nemt at lave og indeholder rigtig mange gode vitaminer og mineraler og fibre og proteiner. Så der er ingen undskyldninger for ikke at komme i gang. Det er meget nemt, og det eneste du skal bruge er en blender. Jeg har min her. Jeg bruger en Wilfa blender. Den koster en 700-800 kroner inde på nettet. Den er rigtig, rigtig god og rigtig kraftfuld. Så skal du bruge 1 liter vand. Du skal bruge 1,5 til 2 dl mandler. Mandlerne hælder du op i et glas, inden du går i seng om aftenen. Så fylder du det op med vand, og så lader du dem stå i køleskabet, til du vågner næste morgen. Når du vågner næste morgen, så tager du dem ud af køleskabet og skyller dem rigtig grundigt i vand over flere gange, indtil at vandet det er klart og ikke ser beskidt ud. Grunden til, at du lægger nødderne i blød, det er, at rigtig mange nødder indeholder enzymhæmmere. Enzymhæmmere er nogle enzymer, nødden indeholder for at holde nødden intakt og spiredygtig. Så når de rette betingelser for nødden, det vil sige vand og temperatur, de er til stede, så kan nødden spire. Når du så lægger dine mandler i blød, så bliver de her enzymhæmmere, de bliver frigivet. Og enzymerne hjælper dermed kroppen med at nedbryde mandlerne og bruge alle de dejlige lækre ting, som mandlerne indeholder. Det er skide godt. Så skal du bruge dadler. Jeg har her 3 medjool-dadler. Jeg har taget stenene ud og lige så vel lagt de her i blød over natten inde i køleskabet, fordi så bliver de sådan blødt op, og så er det utrolig meget nemmere for blenderen at kunne blende dem. Så har jeg vaniljepulver, urtekrams, Fairtrade-mærket, ikke dårligt. Fantastisk. Det skal bare i. Du kan også sagtens bruge kornene fra en vaniljestang. Og jeg plejer at putte 1 teske fuld i, alt efter hvor vild du er med vanilje. Så skal du bruge en sil og en skål. Lad os så komme i gang. Op med blenderen. Jeg lige have rettet lidt til her. I med dit vand. Op med nødderne. Dadlerne i. En teske vaniljepulver. Og på med låget. Og så er det bare at blende. Det larmer lidt. Hold det for ørerne. Jeg plejer at blende det cirka 30 sekunder, så jeg er sikker på, at mandlerne er blevet blendet ordentligt. Så tager du din skål og din sil. Og så hælder du det bare igennem her. Grunden til, at du hælder det igennem sigen, er for at få de der mandelstykker fra, så du ikke har sådan klumpet mælk. Og så skal du bruge en helt almindelig ske. Og så tager du, jeg skal se om jeg kan vise det her, så gør du sådan her. Lige sådan sørge for, at okay, det kunne godt være blendet længere tid, men jeg vil også skåle her for meget larm. Der er lidt for mange store mandelstykker i, men det er fint nok. Sådan, og så kan du lige bruge skeen til at presse det sidste vand ud af. Ups. Sådan. Så har du, jeg ved ikke om I kan se, det her tilbage. Det her kan du bruge som, du kan tørre det i din ovn, for eksempel. Læg det ud på et stykke bagepapir, sprede det ud.
og tørre det, og så kan du bruge det oven på din havregryn om morgenen, eller male til mandelmel i en kaffekværn og bruge det til dadelkugler. Det gør jeg. Det er super lækkert. Du kan også fryse det ned, og så bare tøtte op, når du skal bruge det. Eller du kan alternativt bruge det i smoothies. Måske ikke det hele, men noget af det, fordi mandler indeholder dejligt meget calcium og B-vitaminer, E-vitaminer, fibre, proteiner, alt muligt godt, som kroppen er glad for. Men her, færdig produkt. Amen. Det er ikke dårligt. Og jeg skal selvfølgelig lige smage på den. Ja, rører lidt. Det her, det er godt. Fantastisk. Lige et hint af vanilje og den rette mængde sødme. Det er altså, det er noget, der rykker. Hæld den op i en anden beholder. Alternativt sådan et her glas. Sæt låg på, og så holder den en 2-3 dage i køleskabet. Det var da nemt, var det ikke? Til at komme i gang, og skriv endelig til mig, hvis det volder dig problemer, eller du har brug for opskrifter til, hvad du kan bruge din mandelmælk til. Så skal jeg nok tage til rådighed. Kan I have en god dag. Hej.